Næs, efter et, jeg tror godt, vi kan kalde det et voldsomt derby, så venter Midtjylland nu, og der er mange, sådan som mesterskabsspillet og også sæsonen udviklede sig, som sagde, hvis I skal blive mester, så skal I slå BIF på Hjalte Park, og I skal slå Midtjylland herinde i parken. Nu har I klaret den ene, så venter Midtjylland et hold, som jeg har haft det lidt svært ved, men senest taget point mod. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, det bliver en lige kamp, ligesom de fire, vi har spillet mod dem, og der har været nogle rigtig dårlige halvleje, blandt andet da vi taber 2-0 i februar derovre, når vores første halvleje for dårligt, men siden der synes jeg, vi har spillet tre gode halvleje mod dem. Vi kunne have tabt, men vi kunne så sandelig også have vundet den seneste, hvor vi kreerede et stort hav af chancer. Jeg synes, vi spiller en fremragende pokalkamp mod dem, den seneste hjemmekamp mod Midtjylland i parken, hvor begge hold kom med stærkeste opstilling, hvor vi vandt fortjent 1-0, så jeg har en tro på, at vi kan mod et dygtigt hold gøre ondt på dem i morgen. I kommer med fire sejre nu uafgjort i bagagen. Det virker som om, at I har taget skeen lidt i den anden hånd og sagt, nu skal der altså vindes. Føler træneren også det? Det nemme svar er jo ja, men der er ikke nogen, der skal være... Altså, vi vil også godt have vundet mod Brøndby Parken, lad mig sige det sådan. Og der var nogle åbenlyse ting, vi ikke gjorde godt nok der. Der gjorde vi tabt. Og har der så været et marginal, altså en centimeter eller to, der var gået lidt mere vores vej, jamen, så havde vi ført 2-0 efter en time, og så havde vi vundet den fodboldkamp, og sådan er fodbold også en gang imellem. Så men jeg synes bare, når du nu siger det, så bare ros til os alle sammen, for at vi har rejst os for en svær situation, og så må vi jo se, om vi kan udnytte det igen i morgen. Og hvad bliver det for en kamp mod Midtjylland? Intensitet. Altså, det bliver det hele spidser til to gode hold, to hold med spillere, der har, hvad kan man sige, et internationalt snit, så stor intensitet, to hold, der kommer til at spille med stor fysik, og iblandt det også med rigtig mange dygtige fodboldspillere, så det bliver lidt et mix af det hele, men jeg er stensikker på, at når man går hjem fra parken i morgen, uanset resultatet, så kigger man tilbage på, at man har set en topkamp i Superligaen. Da I spillede uafgjort mod Midtjylland, og det så ud til, at nu skulle I vinde 7 kampe for os, så var I sikre på at blive mestre. Så tænkte man jo måske nok, at den er svær. Men nu har I vundet de 4. Hvordan går du som træner til det der med hele tiden lige at skulle have en enkelt sejr mere ud af dem? Jamen det gør en kamp ad gangen. Altså der er jo ikke så meget andet at sige til det, og det er jo det kedelige svar, men det er jo en kamp ad gangen, at du forbereder dig på et derby på Vestegnen, vinder den, så glæder du dig over det om søndagen. Vi glæder os også over det om mandagen, og så kører livet jo videre, fordi så er der jo en ny topkamp i morgen her mod Midtjylland, så det er jo det europæiske loop lige nu med kampe på kort tid, og eksekvering, evaluering, forberedelse, eksekvering, og det er jo sådan, det vi er vant til, det er fint. Ja, det har været en lang sæson op- og nedtur, og så lige pludselig om 10 dage eller sådan noget, så er det overstået. Er det ikke lidt syret? Jo, det er jo sådan, det er, men... Det er jo sådan, det skal være, så tiden går, som man siger, desværre. Og så det, jeg skal spørge om, skadesituation? Cornelius ude. Lang tid skaderne ude. Ellers er folk klar. Tak. Og så er der klart, så Jæler der ude med karantæne. God kamp. Ja, tak. Tak. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.